Godmorgen og velkommen til episode 4. Så det var episode 3 sidste gang, hvor jeg sagde 4. Jeg var usikker, okay. Undskyld. Men hvad gør vi med uret? Det har jeg sat til. Har du så stoppuret til? Mhm. Ja, go Anne. Det ved jeg. Go Anne, it's your birthday. Okay. Skal vi synge Go Anne sangen? Findes der sådan en sang? Det ved jeg ikke. Jeg ved det go short, it's your birthday. Wow, jeg lægger lige nu. Men fjern i det lille søde Skype-ikon har vi for jer nu. And is lacking like hell. Jeg har faktisk tænkt mig, jeg ved ikke om jeg skal købe 50 eller 100 musemotter. Køb 103, så kan jeg få det til 3. Læg en kommentar med mange musemotter, jeg synes man skal købe 100 eller 3. Nej, 100 eller 50. Jeg sad her den anden aften og lavede designet til dem, og det er sådan rimelig sødt, og jeg sidder sådan på sådan en sky, og ja. Og I må da også, ja. Hold kæft, mobil! Sådan, Og så havde jeg så tænkt mig, at man kunne vente med giveaways og sådan nogle, så kunne jeg sende dem ud til jer, og så, ligesom der før havde været Kiblecraft Musmod, der blev dog kun lavet 10 af dem. Det var dengang Sofie var med. Jeg har rørt sådan en. Ja, sådan har du rørt. Der er kun 10 af dem i hele verden. Jeg har faktisk rørt bins, oh my god, jeg har bindbakterier på mig. Og jeg tror, min søster har en, min far har en, jeg har en, og Sofie har også en. Så der er de første 4 allerede uddelt, tror jeg. Hvis ikke der er en mere i min familie, jeg ved det ikke. Men så, hvis jeg køber for eksempel 150 hjem, så havde jeg så tænkt mig sådan, jeg kunne give nogle af mine venner selvfølgelig, hvis de vil have dem. Jeg ved, Anne, hun gerne vil have. Og nok også min familie, og så vil jeg give resten ud af giveaways og sådan noget omkring. Og sidst kunne måske også få en, hvis du vil have. Er det bare mig? Er det bare mig, der mangler det der træk, når jeg kigger over på siden, så er det der hus, jeg vil have bygge. Gør det, Anne. Så kører vi. Kører vi? Hvilken bil? Det ved jeg ikke. Jeg er Oles turistfart. Oh my god. Hardcore. Og det var lige sidste år, da jeg var på Bornholm, ikke? Så var det sådan, da vi var på vej hjem, så ved havnen, så holdt der sådan en turistbus, hvor der stod Jan Oles turistfart, så tog jeg billedet af den, fordi jeg kunne ikke klare. Så var sådan Jan Oles turistfart, no. Den holdt der faktisk også. Og lige vi stod bare sådan her, Jan Oles turistfart. Det er sjovt. Jeg stod i hvert fald sådan, jeg kan ikke huske, hvad liv hun lavede. Hehehe, jeg er senil, hjælp mig med det her. Jeg er bare nede og hente jord. Fordi vi har ikke noget jord. Der har han stack tilbage. Det er ikke nok. Derfor er jeg nede og hente en masse nyt. Man kan aldrig have for meget jord, når man skal bygge en ø. Man kan kun have for let. Det gør skat. Jo. Endelig giver du mig ret i noget, faktisk. Det gør jeg da altid. Sandt. Det er derfor, jeg elsker dig så meget. For helvede. Hey, nogen skal give mig ret i et eller andet. True. Jeg kan ikke altid tage fejl. Det er bare trist. Krav. Ben, Anne, er I kæreste? Nej. Slet ikke. Aldrig nogensinde, altså. Mig kæreste med hende. Det var klamt, hvis jeg skulle være i forhold med ham. Prøv lige at tænke over det. Altså, han er langt under min standard, for fanden. Du elsker mig. Okay, vi er et forhold. Tja, mindre opfattende. Men i mindre opfattende, hvad mener du? Sådan folk, der ikke fatter så hurtigt, ligesom dig, skat. Hej mor, vi optager! Min mor åbner et vindue, og jeg åbner ikke. Min far, han må åbne døren, for en gang skyld. Jeg mener dirt. Du ved godt, du har ødelagt min mark, ikke? Har jeg smadret din mark? Du har smadret min mark ved at sætte jord udenom din spidser.
Undskyld. Nej, jeg har lyst til at slå det sådan. Det var ikke min fejl. Ja. Det var naboens. Så. Det er altid naboen. Husk på, når I bliver voksne og får et hus, så hvis der sker et eller andet i jeres nabolag, så er det altid naboen. Altid naboen. Anne har så et problem. Anne har mange naboer. Så hvem af naboerne var det? True egentlig. Fuck. Er den eneste aldrig nogensinde oplevet den der med lønnet sukker? Altså den der, man plejer altså at sige, at man altid går til naboen og lønnet sukker. Har du prøvet det, Anne? Jeg har prøvet det med æg. Har du prøvet det med æg? Skal du over og låne æg? Nej, min nabo spurgte med æg. Nej, din nabo spørger med æg. Har du nogensinde lånt noget fra dine naboer? Det kan jeg ikke huske. Det er Men vi har sådan nogle marokkanske naboer, der tit kommer med marokkansk mad til os. Hvis de har lavet for meget, så får vi noget mad. Jeg kan godt lide det på os fra tagine, det kan jeg ikke lide. Tagine? Det er sådan... Hvordan skal man forklare det? Det er sådan ting lavet i en lergryde. What? Det er mad i en lergryde. Agtigt noget. Mad i en lergryde. Det er at forklare. Hvis der er nogen marokkanere, der simpelthen så forklarer venligst, hvad det er. Læg en kommentar. Imens jeg klikker like. Imens jeg skriver, at jeg er sød. Den anagram, okay. Tak. Det var det sødeste, nogen nogensinde har sagt til mig. Hvor fuck skal jeg hen? Hvor er jeg henne? Det ved jeg sgu ikke. Hvor er du? Hvad? Jeg er langt væk. Prøv at kigge ud mod havet, der hvor du er fra. Lidt til siden. Lidt mere. Den anden side. Hej! Jeg er helt havet. Jeg aner ikke, hvad jeg laver helt havet. Jeg græder bare sådan op af. Jeg bygger hus. Jeg går ud fra, at det er din far, der er i baggrunden. Hej, Jan. Og det er min mor. Nå, hej Christina. Har du bygget? Ej, du har bygget på, det er godt. Ja, jeg har bygget et hus, elsker det. Jeg ved bare ikke, hvor højt det skal være. Jeg vil i hvert fald mindst tage 2 etager, fordi ellers bliver jeg aggressiv. Okay. Jeg kræver mindst 2 etager, ellers bliver jeg aggressiv. Aggressiv Anne 42. Ved du, om vi har noget birketræ? Og vi har noget birketræ. Det ved jeg ikke. Vi har 8 birkplanks. Ja, vi havde 2 saplings der. Jeg bygger bare ø. Jeg stemmer altså for, at vi river skibet ned. Skal vi rive skibet ned? Ja, hvad skal jeg det? Så vent lige. Sådan der. Sådan der. Og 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 sådan der. Sådan der. Bjørnerne begynder at få en rimelig stor ø.
Skal vi også prøve at få ham der villageren op, eller? På et tidspunkt. Når vi ved, hvordan vi gør det, uden han dør. Vi kunne vel lave ligesom sådan en mob-transporter, I guess. Ligesom XP Farm. Hvad mener du? Sådan ligesom, hvis man skal lave en XP Farm. Laver man den der elevator op og se, de transporterer hele vejen. Ja, det er smart. Jeg kan lide din måde at tænke på, skat. Det ved jeg. Den er meget smart. Meget. Fordi københavner. Det kan jeg kun være et minus. Københavnerpige. Så er der Ben. Jeg er bare hardcore københavner, I ved. Det er fandme løgn. Jeg kommer altså fra Sjælland. Så er du fandme ikke københavner. Hvad fanden er du egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg er sjældent. Hvad hedder det, når man kommer fra den by, du kommer fra? Det der, hvor jeg skal komme til at nævne den. Fuck, det kunne være sjovt. Jeg har ikke lyst til at sige det. Har det seriøst et navn? Nej. Ikke hvad jeg ved af. Håber ikke der er. Det vil være weird. Jeg kan ikke forstå, hvorfor folk bosætter sig i den by. Heller ikke her. Det er derfor, du skal flytte til København, så snart du kan. Så Anne kan tilbringe al sin tid sammen med Ben. Faktisk. La di da di da di da di la di da di da di da di la di da di da di da. Ja, jeg har fået en bue. Øen vokser. The carries in the stone will reach the escape now. Øen er gået i vokseværk. Jeg ved ikke med dig, men jeg har lige fået et enchantment table. Hvad hav? Det var sådan en lille sød enchantment table og en dobbeltkeys hernede under. Og så er de over fra mit skib. Hvor finder du altså alle tingene? Kasholo! Hvor finder jeg det nu seje ting? Fordi du er noob, skat. Okay. Det er ikke sjovt der, men jeg er ikke lige der. Undskyld. Næste gang jeg finder noget, skal jeg så lade dig tage det. Ja. For så kan man blive sådan smart, du ved. Hvorfor har jeg pludselig Scooby-Doo-sangen på hjernen? Scooby-Doo? Ja. Hvor fuck kommer Scooby-Doo fra? Er noget som helst af det, vi har snakket om? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det indeholder det der finder og smart. Kan du huske dengang, man skulle udlægge slaps med en pickaxe? Og selvom det var 3, det var fucking genialt. Det var små weird. Men okay, det er Minecraft. Det ting er ikke altid lige logiske. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg ved ikke om buggen stadig er der, ikke? Men det var så, hvor man kunne få sin Minecraft sat fast, imens man stadig kunne gå rundt og sådan, ikke? Og den brugte mig og mine venner så inde på en eller anden fashion server. Og de elskede mig virkelig, fordi jeg havde fundet ud af det på en video. Det er virkelig genialt. Lol. Det kan være skibet. Så der det der. Au. Hvad laver du? Jeg går ind i kaktusser. Det er ikke særlig klogt, skat. Nej, det ved jeg godt. Ej, det ved jeg godt. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg gør det så. Jeg kan godt lide at gå ind i kaktusser. Du er stum. Jeg håber bare, at græs snart spreder sig lidt hurtigere. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke lide det andet. Men vi gør det sådan her. Så kan der komme sådan lidt hurtigere imellem her. Jeg kan også lige lave en skov, fordi ellers kan jeg mærke, at jeg bliver lidt sindssyg. Jeg fik en bue med power 1 og en læderkap. Nogle flere svær. En bue og en læderkap. Ja, jeg fik også nogle bones. Hardcore kæreste jeg har der. Ja, hardcore swagger type.
Jeg bruger altså den her bogmil på træer. White trees. Fordi vi skal have til et gulv, ligesom. Kan du ikke lige komme og sætte ild til det her? Skat. Ja, jeg gør med. Når jeg lige sådan kommer forbi. Og jeg ved, Så hvor går det er. jeg går herover og river det her ned, så. Og det der skal jeg sætte til. Ja. Sådan der. Så gør jeg lige over og river det her ned. Hvor vil du rive det der ned? Fordi. Hej, Bens lillebror. Vi gør sådan der. Og der brænder det af. Den er burning. Nu brænder det så flot. Så flot, så flot, så flot. Uff. Sådan der. Her er der ikke noget. Kan måske gøre sådan her. Graver lige alt det her op og erstatter det med jord. Jeg kan høre, at min mor taler med min kat. Taler din mor med din kat? Mm. Det skal man også have lov til. Mm. Ikke hvis man ikke kender min kat, så skal man bare holde så langt væk fra den. Det gør også spændende, okay. Tak. Det var en joke, det ved du godt. Min Ah, kat er nu. bare bange. Hej mor, vi optager! Au. Undskyld. Tak, det er smart. Det er sådan lige meget hvor vi er, eller lige meget sådan. Der er altid en eller anden af os, der har en eller anden i baggrunden hele tiden. Mm. Jeg bor i lejlighed, jeg kan ikke undgå det. Det er nu, der er min nabo også på besøg, så. Jeg leder mere efter noget jord. Noget jord. Noget lidt tør for jord, det er bare ikke smart. Hvorfor? Fordi jeg skal bruge jord. Jeg tror ikke, din familie har... Der er jord herovre, skat. Hvor er jord? Herovre. Det er lige meget. Jeg har lige fundet noget. Okay. Og vi skal da ikke smadre den der ø. Men du smadrede tårnet, kan jeg se. Ja. Anne kunne ikke lide det tårn. Så Anne fjernede det tårn. Yep. That's how Anne roll. Det er det ikke godt så svagt, det er pænt nok. Der er et skelet ude i vandet. Og en creeper på vej hen mod mig. Nå, se om vi skal have lyst til at stå lidt mere op. Nej, jeg vil jo dræbe den. Det er mig, der har et flot glinsende sværd. Så slå den. Au for satan i helvede. Kom her, botnak. Nu stopper du altså. Nu stopper du! Tak. Jeg fik ikke engang din pilgrad, og nu skal jeg helt herud. Nu drukner jeg også, det er jo rigtig smukt. Hej. Hej. Har du noget sand? Næ. Jo. Dø, edderkop. Vi skal virkelig have lyst til at stå op.
Synes du? Nu gik tiden. Okay. Jeg sætter lige det sidste sand her, og så slutter vi episode 4 af med at sige et eller andet. Det ved jeg ikke. Hvad vil du sige, skat? Boller for Kobær. Jeg synes, I alle sammen, I skal nej, vent lige. Ruller ned af Facebook-side. Hey. Gitte lige fået en ny taske. Okay, ruller videre ned. Like if you love your mom. Okay. I skal klikke like, hvis I elsker jeres mor, ellers så falder hun ned fra en stige. Anne, du er nødt til at klikke like. Nej! Au. Nå, men godmorgen. Fortsæt god dag. Og hej. Hanne. Nej.